Min pappa, han spiller fodbold. Han har altid elsket fodbold. Så ja, jeg prøvede at tage med ham til fodbold og se ham. Og så jeg startede, da jeg var 4 år. I was at Aiko. Jeg var i Aiko. Og jeg spillede, og det gik bra. Jeg mødte en masse nye mennesker. Og så mødte jeg Niklas Eliassen, som det blev ikke til en kontrakt med AK, fordi de havde mange spillere, og de havde Nabil og så videre. Og så har de lige hentet Bangura. Ja, så de har lige hentet Bangura hjem til AK. Så der var ikke plads. Der var ikke flere pladser. Så derfor skulle jeg vil godt blive Sverige, jeg vil godt lide svensk fodbold. Og for mig, efter jeg spillede i PSV, var det vigtigt, at jeg spillede mycket. Så Niklas, han snakkede med Falkenberg. Så kom jeg forbi, og så fantastisk følelse. Känsla. Fantastisk känsla. Det er ligesom en drøm for mig at spille på landsholdet med de bedste spillere. Så det betyder mycket for mig, og vi vandt også Afrika for. Hele Egypten var stolte, og 100 millioner mennesker så det. Det var rigtig, rigtig god chance. En stor klub. Det vil jeg ikke sige, men en stor klub.